herrer. Lærer. Skoleinspektør. Og forældre. Vi vil gerne sige tak for alt. Tak til jer, der er kommet for at fejre vores dimension i dag. Tak til jer alle, der har gjort det muligt for os at stå her i dag. Og tak til Abeans, som startede skolen. Og som nu også starter et gymnasium. Tak til vores lærer, der har lært os det meste af det, vi kan i dag. Især tak til TT. Skattermus. For at holde os ud i så mange år. Vi vil altid være dine små kærne møgunger. Tak til årgang for at få os til at fremstå som den bedste klasse. Det er rart at kigge på jer, og med det samme bliver påmindet om, hvor langt ved vi selv er. For vi var jo her først. Vores sidste skoledagsshow. Siger vi snak. Ej, tak til jer. Både Nine B og Nine C. For at gøre vores overgang til den bedste. Tak, fordi I hver især er nogle helt igennem fantastiske mennesker. Og lejreturene uden jer vil ikke have været det samme. Vi vil faktisk savne jer. Tak, fordi vi kan sige tak på 5 forskellige sprog. Danke. Sjæsje. Merci. Thank you. Og tak. Tak for alt. Vi vil savne jer alle. Lærer. Nej, Trine Mus. Nine B. Nine C. Og ja, selv herr Behrens. Stronger, no, I so I say, but something's missing. Well.